vi har valgt som case, der har vi valgt at kigge på studerende på informationsvidenskab. Vores problemformulering lyder, at hvad studerendes opfattelse af deres behov for at kunne tilgå nettet i forbindelse med deres studie og deres dagligdag i det hele taget. Og tager udgangspunkt i, at vi alle sammen har en potentiel konstant opkobling til nettet, og hvor vi føler det, at vi bruger det som et behov, eller det mere bare er en del af samfundet, som vi egentlig kunne undvære. Vi har valgt at lave en meget low-fidelity version af probing, hvor vi har sendt en opgave ud til vores deltagere om, at de skal skrive en halv side om deres brug af nettet i dagligdagen generelt, og egentlig ikke uden flere retningslinjer for at se, hvad de opfatter af det. Og så skal vi have til workshoppen skal vi lave noget exploratory design, et spil hedder det vist. Som vi har så baseret rundt om inkubabygningen for at sætte dem i den studerendes dagligdag, og hvor spillet så vil sætte dem, få dem til at udbrede sig om de forskellige tjenester, de bruger i forskellige situationer. Og gennem diskussionen deri skulle man gerne kunne danne sig et billede af deres behov for det her. Begge de her metoder de er eksplorative i forhold til at åbne et område eller emne op i modsætning til nogle af de andre metoder, hvor det er mere et indsnævret fokus, og det har vi fundet, at det er mere nødvendigt i den her sammenhæng. Vi vil gerne have de her deltagere til at åbne op og snakke om emnet, for at vi kan danne os et indtryk af deres behov. Den ene styring, vi sådan reelt tager, er, at spillet ligesom er baseret i de her universitetsomgivelser. Det vil sige, at der er ingen krav om, at de tjenester eller funktioner, de bruger i forbindelse med nettet, har noget med studiet at gøre. Det er mere om, hvordan i deres dagligdag, hvordan de tilgår nettet, og så med et udgangspunkt i, at de er på studiet. Vi håber, at metoderne kan synliggøre deres egen opfattelse af deres brug på nettet. Fordi det må ligesom være der, de finder ud af, om de har behov, eller i hvor stor grad de har et behov. De er så som sagt ikke så effektive i, hvis det er en mere specifik problemstilling, der skal klargøres, men det er heller ikke, altså vores emne er meget, skal man sige, luftigt og bredt, og derfor er det ikke så essentielt at komme ned i det specifikke. Det er vigtigt, at vi får sådan en bred tankemæssig strøm om, hvordan de ser verden, og så forholde os til det. Desuden håber vi, at vi efterfølgende vil kunne bruge spilpladen, som er brugt i det, de får lov at tegne på den og få placeret brikker på den, kan danne os et mere overblik, som hvis vi havde lavet en fælles skitse tegning, for eksempel. Check.